velkommen til Wildersmiths Challenges. I dag skal vi spise en julekalender på tid. Ja, vi skal som sagt gøre det på tid, og vi har den regel, at vi skal åbne lågerne i rækkefølge. Taberen skal børste tænder i et eller andet ulækkert, som vinderen han bestemmer. Ja, så lad os bare springe os ud i det. Vi springer os ud i det. Okay, vi kører nu. Ja, vi prøver lige igen. Er du klar? Ja. Det kan fucking ikke vinde træerne. Fuck da, jo. Den gider ikke op der! Hallo! Velkommen. Hvad er du sekser på min? Der. Hvor er det ned til? 7. Fuck! 8. 6. Lige. Jeg mangler kun 3. Ja, jeg vandt som sagt challengen, så Joachim han skal børste tænder i stærk chilisauce. Ja, Joachim, er du klar? Nej. Godt. Ekstra meget chilisauce på. Ikke så meget. Sådan der. Sådan der. Jeg bløder. Der ved jeg gider ikke mere. Ja, det var så Joachim, der skulle børste tænder i stærk chilisauce. Vi ses i vores næste video. Hej hej.